YouTube, det er BMDK. Velkommen til dagens YouTube News video. Og vi fortsætter turen i gangste stream mod bæren. Og jeg ved ikke, hvordan man skal tale det. Vi jeg har min telefon her med nogle kommentarer på. Så jeg tænker bare, at vi går i gang. Så der er en her, der hedder LucasPlays.dk eller LucasPlays_.dk, som skriver: kan man godt spille sammen med folk i ProMods på en privat server, som sine venner kan, join? Og nej, det kan man ikke. Eurotruck Multiplayer, der kan du ikke få sådan nogle mods til at virke. Jeg har hørt noget om nu, at du godt kan få nogle mods til at virke, men jeg aner intet om, hvordan man gør. Så nej, det kan du ikke. Men du kan købe Scandinavia DLC'en, så du kan køre i Danmark. Jeg ved godt, det ikke er ProMods, men hvis du ikke får det, så du kan køre i Danmark sammen med din kammerat. Så ja, med din kammerat. Så så er der en her, der hedder Christoffer Nielsen, som skriver: kan du ikke begynde at spille? Hvad? Kan du ikke begynde at spille med Campo? Nå, kan du ikke begynde at spille med Campo? Sorry. Jo, det kan jeg da godt. Hvad for en slags kamera vil I se? Facecam, gearstangcam, pedalcam? Jeg ved, jeg har også engang lavet sådan en kamera, hvor jeg havde kamera på hovedet, sådan, så I kunne se, hvad jeg lavede. Men jeg ved ikke, hvor interessant det er at kigge på, fordi jeg sidder og bare kigger på skærmen. Jo, så kan man selvfølgelig se lidt af rettet, og man kan se, at nogle gange lige tager hånden efter gearstangen, men det er jo bare det, jo. Er det her passende gear, man? Jeps, det var det. Okay, der er en politimand. Undskyld. Det var da utroligt. Man ikke bare kan finde ud af at sige de rigtige ord, i stedet for at man skal kalde dem alt muligt. Ja, sorry. Så er der en her, der skriver: han har en masse sjove tegn, men jeg tænker bare, det bliver udtalt pollebolle. Hvad fanden er det for et navn nu? Skal det være med det? Det lyder noget meget sjovt. Hej Burger. Eller hey Burger. Hvad er det nu, det er mod hedder? Hvor man kan købe flere byer, flere byer, og der er mere i Danmark. Det er ProMods. Og så har jeg så ProMods og Scandinavia mod, som gør, at der er lidt mere med. Og bare lige husk på, Scandinavia DLC og Scandinavia mod, det er to vidt forskellige ting. Scandinavia DLC, det er noget, som dem, der har lavet Eurotruck, har lavet en officiel spilleting. Hvor Scandinavia mod, det er bare en tilføjelse til ProMods, som en, der Chris har lavet. Der kan jeg så sige tak til Chris for et awesome map. Skriv det ned i kommentaren. Tak Chris for et awesome map. Skriv det på engelsk, hvis I også kan det. Han er nemlig fra Norge, ikke? Så jeg ved ikke, hvor meget dansk, men det han forstår. Det er også lige meget. Jeg tror, han vil overhale, mand. Der er nogen, der har svaret ham der på holdet. Ja, LucasPlays.dk eller LucasPlays_.dk, han har skrevet ProMod. Det er nemlig rigtig Lucas. Og så er der en, der skriver... han hedder Mads Smilehus. Så ser det ud til. Så står der en hel masse... jeg tror, det er sådan en bror fra skolen af eller et eller andet. Han skriver: jeg vil have 20 ros-videoer. Og jeg ved ikke, hvad det skal betyde. Så er der en her, der hedder The Danish Gamer, så er der sådan nogle punktummer bagefter, er det ikke? Nå, The Danish Gamer from Danmark. Han skriver: hey Burger, hvilke filer skal man ændre i, hvis man vil... Hvad? Hvis man vil kunne hæve bagakslen højere? Okay. Det er fordi, jeg sidder og de skal køre samtidig med, så jeg får læst nogle andre ting samtidig med. Så sorry fordi jeg lige sagde hvad, eller hvad? Nej. Bagakslen, der skal du ind i... er JL-moddet. Så skal du ind under Def, Vehicle, og så kommer der vist nok noget, der hedder Truck eller et eller andet. Du skal i hvert fald til sidst finde en map, der hedder Chassis. Så
som jo er engelsk for karosseri. Og derinde, der skal du finde det karosseri, som du har i Euroshop. Og så på et tidspunkt, så kommer der et eller andet, der hedder Residential Travel, eller et eller andet, hvor der så er nogle aksler bagefter. Eller hvor der står noget om akslerne. Der står 0, et eller andet tal et eller andet sted. Prøv at ændre i det engang. Fordi du kan godt ændre i det, hvis du bare ændrer. Hvis du bare ændrer dem alle sammen, eller hvis du ændrer en af dem, så og du finder ud af, at det er forhjulet, så er det bare at gå tilbage igen. Og hvis du ændrer en anden og finder ud af, at det er et andet baghjul, så går du bare tilbage igen. Og så har du så til sidst den endelige. Jeg skal kunne se det, før det er. Jeg kan ikke lige helt huske det i hovedet. Men hvis jeg har det foran mig, så kan jeg sagtens huske på det. Så sorry, men jeg håber du alligevel kan bruge noget af informationen, når jeg gav dig der. Så har vi en til Eurotruck video her. Ser det ud til. Endnu en. Nej. Lad os se her. Jeg elsker, når min stemme gør det der. Kan I også lide det? Ej. PatrickGaming.dk. Fedt navn. Nej, det var det, jeg sagde. Det er ikke det, han skriver. Burger, nu kører du nok også snart i BH Highliner eller Brønne Sørensen. Nå. Gør jeg det? Nej. Er det fordi, du gerne vil have, at jeg gør det, eller hvad? Fordi så kan jeg godt prøve at finde ud af det. Og så er der den kommentar der fra Chris af, som skriver, at min videotitel ikke er rigtig. Så skriver han, du laver bra videoer, men de er bra korte. Og jeg mener bra, det betyder gode. Men det vil så ikke give mening, hvis der står, men de er gode korte. Jeg ved ikke helt, men jeg siger tak alligevel. Jeg mener bra, det betyder gode. Og han hedder Fjord. Chris 64 Nord, eller 4, eller Chris 64 underscore Nord. Sådan hedder Frederik Christoffensen, der skriver, jeg kan ikke lide, at han er med i din video, eller i video, han larmer. Jeg kan ikke lide, at han er med i din video, han larmer. Og det er sådan lige at gætte sig frem, fordi der er Sylle med og Benjamin. Så hvis det er Sylle, du mener, nå. Hvis det er Benjamin, du mener, nå. Gamerdreng. Altså, jeg ved godt, det er der med, men det er sådan lige. Det er måske lidt ubehøveligt svar, jeg kom med der, men jeg kan ikke rigtig gå noget ved det nu jo. Videoen er jo oppe. Så, sorry. Gamerdreng underscore YT Lyle, eller Gamerdreng YT Lyle, skriver. Hvad? Eller fuck, hvad sker der for Manu i PSK-video? Sådan er Manu bare. Manu han er god nok. Han er dejlig nok. Kasper Knudsen Jellesen. Bøger, hvornår er din RC-truck færdig? Der skal nok komme videoer med, hvor jeg bygger på den. Men jeg er i gang med at lave den der video der, hvor jeg ligesom viser den frem. Fordi den er vel i princippet færdig. Den kan køre og alt det der. Jeg har været ude at køre med den. Så det I så på videoen, det der slørede der, det var en bil, som virkede. Så jeg skal nok lave en video med, hvor jeg kører lidt med den. Eller hvor jeg lige viser den frem i hvert fald først. Og ellers, hvis I ikke kan vente med det, jamen, så kan I møde mig en gang imellem inde i Roskilde Drivhus. Der er nok stor chance for, nu skal jeg lige se, hvornår den video er, den kommer ud. Der er stor chance for, at I kan møde mig derinde på lørdag i Roskilde Drivhus. Og hvis I vil have adressen, så er det Køgevej 155 4000 Roskilde. Der ligger Roskilde Drivhus, og det er gratis for tilskuere at komme ind og kigge. Det er selvfølgelig også tilladt at komme over og sige hej. Så der er stor risiko for, at jeg kommer derinde på lørdag. Men skriv lige i kommentaren engang, hvis I kigger forbi, fordi Hvis I skriver, at I kigger forbi, så skal jeg nok lige lave en video med lidt mere information. Jeg ved bare ikke lige, hvor mange der kommer ind på lørdag, men det er også lige meget. Hold op. Men
tak for alle kommentarerne der. Hvis der er nogen, der har misset, så sorry. Jeg kiggede kun lige på... Hvad fanden kiggede jeg på? Jeg tror, jeg kiggede på 3 videoer der. De 3 sidste videoer, jeg ved ikke lige hvad. Og det ved jeg så godt. Det er sådan, at ja, vi kan jo ikke vide, hvornår du har holdt op med at optage i stræk. Nej, det ved jeg godt. Men så må I skulle spørge igen. Hvis det er, det ikke er, hvis det er vigtigt, og jeg ikke har besvaret det, så endelig bare spørge igen. Men tak for kommentaren. Tak fordi I gider sig med. Min 1000 sub special, den skal nok snart, jeg regner med at tage videoerne med, I har sendt i min episode nummer 200. Så med det sagt YouTube, så vil jeg sige tak fordi I så med på den video. På den her video. Og husk du som altid, say yes to trucks. Say yes to trucks. Eller trucks. Kommer an på, hvem man spørger. YouTube, vi ses. Hej. Er det godt.